Hej piger, så I ved, hvad der sker. Hvad er det her til? Hvad skal vi gøre? Vil du også sige noget? Stereo simpelthen, okay. Jamen, jeg ved ikke, hvad det her til, måske. Sådan her. Kan folk høre, hvad man siger? Okay. Jamen, det lyder godt. Det, der skal ske, nu hvor jeg lige fik gjort mig op igennem det her hormonhelvede, og så kan jeg lige komme op og sige noget. Det er fordi, at vi har noget... Ja, det er jo ikke. Er det sådan en effekt, vi skal have resten af aftenen? Det bliver super fedt. Vi skal have nogle virkelig vigtige informationer. I må ende. Fordi så eksploderer vi alle sammen. Nu er det jo meningen, at jeg lige skulle op og lige sige hej, og lige gør jer klar, fordi der kommer en, som har gået på det her gymnasie, som er ret sjov, og en af mine gode homies. Men jeg kan godt mærke, at der er ikke rigtig nogen grund til det, fordi, eller jeg mener, jeg er lidt døde, der sker ikke så meget, altså. Men, så det vi gør, det er, at vi får ham på, han siger noget med pikken, det er sjovt. Han går lige en halv time eller 20 minutter i noget tid, indtil I kaster ting på ham, og han går af. Så kommer jeg på og siger igen noget med penge. Så giv lige en kæmpe stor hånd til Torben Chris. Det er altid en fornøjelse at være tilbage med Rødkilde. Folk er så pisse kærlige, men det er... Jeg vil sige, jeg er jo en af de eneste løber fra min årgang, der stadigvæk møder op hver eneste år, 3. juledag kl. 3, så der regner jeg med, at vi altid ses fremover. Alle sammen. Masse dates. Findes der noget bedre? Jeg er den eneste, der har spekuleret lidt over det der med, at sådan en Lego-mand, han må have utrolig svært ved at skide i skoven. Jamen, han har ikke nogen knæ jo. Men det er altså ikke helt det samme at stille sig i skovskiderstilling sådan her. Det er det altså ikke. Det er min mening. Prøv lige at... I det hele taget at tænke på, hvor kamp videre det må være at gå på toilet, hvis man ikke har nogen knæ. Det er ærligt. Hvis du er inde på sådan et offentligt toilet, og døren, den er jo bare lige her normalt, så sidder du sådan der, så bliver du til at stive for åben der. Prøv at tænke på, hvor svært det er at holde balance, hvis du ikke har nogen fødder på jorden, mens du skal skide. Og lige der øjeblik, du forsøger at tørre din røv, så falder du af tynden, du kommer lige ned. Så har Lego-mænd selvfølgelig den fordel i Mejerskov. Det er fordi, at I ved, at hun bruger den magt til ikke at unde nogen som helst, og andre noget som helst. Og jeg ved godt, altså det er jo ikke fordi vi her i Danmark har lidt særlig meget under, at George Bush over i USA, han har været en kæmpe hat. Men hold kæft, hvor jeg glæder mig til, at vi får en ny præsident. Fordi jeg synes, det er sådan en mærkelig fornemmelse, når man sidder og spiller det der kortspil, præsidenten og røvhullet. Fordi det er jo så meget mindre ydmygende at blive røvhullet. Man sidder bare... Men ikke rigtig, hvis man lige bliver præsident, så sidder man bare og tænker, ej, fuck mand. Der skulle jeg ikke have gjort mig god lige der. Det er sådan... Hvor mange herinde har styr på, hvad der sker den første onsdag i maj kl. 12? Ja, det lyder faktisk sådan her. Det er dig, der lægger lyd til sirenerne. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Første onsdag i maj kl. 12 hører man altid, hele Danmark siger den der lyd. Og i den forbindelse siger de altid radio og tv. Vi gør opmærksom på, at hvis I hører de her sirener noget som helst andet tidspunkt den første onsdag i maj kl. 12, så skal I tage det meget alvorligt. Det betyder, at Danmark går under angreb. I skal styre ind i jeres hus, I skal lukke vinduer og døre og gemme under bordene. Jeg har det sådan, hvis det altid er første onsdag i maj kl. 12, man afprøver de sirener der,
så er det fandme ikke særlig svært at regne ud, hvornår man skal angribe Danmark. Det må være simpelthen de der. Jeg ved ikke, om I hørte det, men i år, der var formanden for Dansk Døvesamfund. Han var faktisk ude med en klage. Han var lige ude og sige, hey, der er faktisk nogen af os, der ikke kan høre de sirener der. Vi forlanger at få en sms. Er der behov for det? Helt ærligt. Er jeg den eneste, der synes, at det virker en kældefjolle, at døve mennesker bare skal rundt og lige pludselig siger det? De tænker op, hvad fanden har jeg fået en sms? Hvad om der står der? Det er sgu da fra et nummer, jeg ikke kender. Hvem er det fra? Nå, hvad står der? Der står... Altså, hvad fanden har man ud af det helt ærligt? Altså, det... Jeg har jo også den opfattelse, at hvis man havde mistet en af sine sanser, så blev ens andre sanser automatisk skærpet. Og tror jeg, at døve mennesker bare ville fatte mistanke alligevel, hvis de bare gik rundt i en eller anden storby, og lige pludselig alle andre mennesker, de bare styrede ind i deres hus, lukkede vinduer, dør og gemte sig under bordet. Tror jeg, at døve mennesker bare ville stå tilbage. Og så bare været fuldstændig ensom rundt i sådan en storby bare. Gå rundt i 2 timer, indtil de møder en anden døv, de kender fra døveskolen af. Hej, døve Bjarne. Han er nok med at sige Bjarne. Jeg tror ikke, de alle sammen kalder hinanden for døve på døveskolen. Hej Bjarne. Det er meget dumt joke nu, fordi at... han kan ikke sige andet end var, fordi han er døv. Jeg skal lige sige, da jeg skrev den her joke, der gjorde jeg mig altså overhovedet ikke god. Nu får jeg sgu lidt nok skyld for at skyde lidt med spredhavl, ikke? Men jeg skal lige høre, hvor mange herinde har prøvet så noget som at koge pasta? Kender jeg lige mit publikum? Det tror jeg nok, jeg gør. Nå, det er bare fordi, der er noget, der undrer mig sindssygt meget, fordi at, når man køber sådan et par kaster, så står der typisk sådan noget på, det står der, kogetid, 8 minutter. Og så bag de der 8 minutter, er der altid en eller anden, der lige har valgt at vise, hey, 8 minutter, det er jo sådan et stort stykke af lavkagen. Hvem er det til ære for? Hvad er det for nogle mennesker, der godt kender til uret, kender til urets funktion, ved at viserne, de bevæger sig rundt i en cirkel, men de ikke forholder sig til begreber som tal og minutter? Det må da være så mega besværligt, hvis sådan nogle mennesker at indgå en aftale, bare stå og sige, hey, Paul, kan vi mødes klokken? Er klokken vinkelret med en lille ud til højre? Det er ligesom, når man skal sætte undertekster på sin DVD-film, så går man ind under subtitles, og så nogle gange står der dansk/Danish. Til ære for hvem? Hvad er det for nogle mennesker, der ønsker at sætte undertekster på et sprog, hvor de ikke engang ved, hvad sproget hedder på selve sproget? Det er sgu da noget af det første, man lærer, når man lærer et sprog.